Hej, mit navn er Jeppe, og jeg kommer fra Max Partner. Jeg vil lige vise jer, hvordan man kan sætte baggrundskort på, når vi går og måler med vores løsninger fra Geomax. Og det vi egentlig gør her, når vi er inde i opmåling, det er, at vi går op i den her 2D. Så kan vi trykke på det kort herovre, og så får vi faktisk en baggrund på. Vi har mulighed for igen at trykke i den her indstilling af kortet, og så kan vi sætte et satellitkort på, hvis vi ønsker det i stedet for. Vi kan også igen gå i indstillinger, og så går vi faktisk over på det her, der hedder Online VMS-kort. Og det er for eksempel, hvis man skal have nogle kort lagt ind fra nogle forsyningsfirmaer, hvor vi gerne vil køre på deres kort og kan se de ledninger, der er registreret hos dem. Så kan vi lægge et VMS-kort ind via deres HTTP-adresse. Det er jo lige lidt kort om, hvordan vi laver en baggrundskort, når vi går og måler. Synes du, det lyder spændende og kunne tænke dig at høre mere om Geomax, så er du meget velkommen til at sende os en mail eller ringe til os. Og så skal vi nok hjælpe jer godt på vej til en god løsning på, hvordan I kan gå ud og lave indmåling og afsætning med Geomax. Vi ses!